Den handler om, om lige præcis det øjeblik, hvor man første gang finder ud af, at man skal dø. Nå. Nu bliver så bliver det stille. Så bliver det. Nej, men så man kan også formulere det knap så radikalt og sige, at første gang man finder ud af, at der er en afslutning på os på for eksempel det fantastiske, man står i lige nu. Ikke? Okay. Første gang man gør den erkendelse, at hvis man vil noget her i livet, hvis man vil noget i kærligheden, så skal man altså investere sig selv 100%. Og det, du investerer, det er alt sammen. Jo mere du investerer, jo mere kan du miste. Er den skrevet til nogen? Den er skrevet... der er altid et ansigt på enhver sang, som sætter dig i gang med den. Men den er først og fremmest skrevet til den situation, som den erkendelse, der hedder, at du må... du må simpelthen værve dit liv. Du må investere alt. Men du må også gå ned med fladet, hvis det er det, der skal til. Ikke? Den erkendelse er selvfølgelig skabt, fordi man sammen med et andet menneske. Men på et eller andet tidspunkt, så frigør sangen sig fra sit objekt, hvis det er en god sang. Og så er det bare, hvad skal man sige, selve den situationen, som har sat sangen i gang, den står på en eller anden måde en lille smule fattigere tilbage, fordi den kan slet ikke være med i forhold til en sang.